velkommen endnu en gang til Western News. I dag har jeg sendt nogle af vores reporter ned for at snakke med skuespillerne for at høre, hvor langt de egentlig er kommet med deres replikker og øvelserne til. Ja, jeg står her med skuespillerne Emma Richter og Emilie Karstrøm. Hej til jer, piger. Hej. Ja, som alle nok har set, har de jo spillet nogle film med Susanne Bier, og de har spillet sammen med Mads Mikkelsen blandt andet, og de har kørt sådan lidt på DR.dk og sådan noget. Men hvordan er det endelig at tage det store skridt til Ingstrup Efterskolen? Jamen, det er jo fantastisk. Det er jo en kæmpe udfordring, som vi har taget imod her, og vi glæder os til at stille frem på forstanderinden og så videre. Det er jo kæmpe skridt, vi har taget. Jamen, man kan sige, i morgen der skal de vise det her stykke for næsten 3.000. Say what? I er jo kun vant til, at det bliver sendt sådan på sådan småkanaler og sådan småtterier. Det er jo ikke det helt store. Hvordan har den her store rejse været for dig? Jamen altså, nu har vi jo spillet med Leonardo DiCaprio og Channing Tatum og alt muligt. Og det her, altså det kan jo slet ikke måles. Altså, det er jo en virkelig stor oplevelse. Ja. Nu får jeg både lov til at spille sammen med Rasmus Meinke, blandt andet en af de helt store. Og Jonas Bjerring er der også. Og man kan sige, det er lige næste level, I tager her. Han må lige få en hånd. De må lige få en hånd. Ja, vi giver dem en hånd. Og tusind tak til jer, Pia. Det var rigtig dejligt, at I gad at stille op til det her interview. Tak. Og så glæder vi os til at se jer et stykke i morgen. Vi glæder os. Vi spændte. Ja. Tak for det flotte interview med de to rigtig kendte skuespillere, Emma Richter og Emilie Karstrøm. Nu har der gået rigtig mange rygter om, at nede i Krea, at der har de været rigtig opfindsomme med en eller anden kaktus, som har stået på i lang tid, så lad os nu lige se, om de overhovedet er blevet færdige med den. Nu er jeg så rykket ned i Krea her, for vi skal høre, hvor langt de kom med den her kaktus, som egentlig er hovedprojektet her. Hvor langt er I så? Surprise, motherfucker! Kommet. Vi er kommet langt. Sådan, hvor mange timer tror jeg, I har brugt på den? Eller dage, eller? 3 dage. Ja, hvor lang tid tror jeg så, det går for, at den sådan er helt færdig? I love it! Det er nok en halv time eller sådan noget. Ja. Det glæder vi os til at se, når den er færdig. Ja, tak for det. Selv tak. Tak til Marie og Vette, som lige fortalte om den der rigtig skøre kaktus. Nu skal vi ned til Julie Strauss i hallen, som står og snakker med en flok stærke drenge. Eller gør hun. Jeg er også heldig at få et interview med vores to lysfolk, Kenneth og Christian. Hej. Hej. Udover at det er jer, der styrer det her lysteknik, hvad har I så lavet i løbet af hallen? Jamen, vi har fået sat en højtaler op og alt det lys, vi kan se her i hallen. Jeg tænkte egentlig på noget sådan, når I siger, at det er jer, der har sat alle de her tunge ting op og sådan noget. Er det egentlig ikke ret svært at gøre, når det har sådan mange muskler og sådan noget? Ej, nu står vi jo desværre ikke lige med det problem her, men altså, ej, det er ikke, hvad skal. Vi har haft en god... Altså, jeg har fået Birgitte til at hjælpe jer meget eller hvad? Ej, vi har ham bedst, og vi ser her i baggrunden, han skal være god med. Så det har ikke været svært for at løfte alle de der tunge lamper? Men nu er det igen! Ej, det har sgu ikke været noget problem. Er det i orden, jeg lige kan spørge noget her? Ja. Er det lidt hårdt det her for dig? Nej. Er den ikke tung? Nej. Får du ikke godt i ryggen? Nej. Jeg står her med Birgitte, som i løbet af ugen har været scenograf og regissør. Hej Birgitte. Hej Julia. Det er fordi, jeg har gået lidt her hele ugen og spekuleret lidt, og jeg har kigget lidt på de mennesker, du har arbejdet med i dit team, og jeg har sådan spekuleret lidt på, hvordan I sådan har kunne få bladet jer af med at få sat den her flot scene op, når det er sådan ret tunge materialer, jeg brugte. Det er sådan lidt slappe drenge, du har fundet. Er det ikke det? Jo, der er nogle af dem, der har mange pauser. Det er helt klart. Men så er der til gengæld også nogle superdrenge ind imellem. Ja. Og så har vi også nogle stærke piger. Stærke piger, det tænker jeg nok. Ja, jeg er nødt til at sige, at de der få piger, vi har med, altså, de har virkelig trukket et kæmpe læs. Ja, ja. Selvfølgelig. Ikke andet end at svinge en malerpensel. Girls, they got it. They got it. Yes, det er jo klart. Ja. Hvem havde ikke set den komme? Ja, jeg står her med Daniel Behagi. Hej Behagi. Hej. Du har i løbet af den her uge været med til at sætte scenen op, er det ikke rigtigt? Jo. Men jeg tænker sådan, ikke for at være grov, men har det ikke været lidt svært sådan, at sætte sådan nogle tunge sceneting op, når man ikke har så mange muskler? Altså jo, fordi det har været de tunge ting, så det har været lidt hårdt. Så har du fået meget hjælp? Slip mange ting, altså. Ja. Ja. Så har du fået meget hjælp af Birgitte og nogle af pigerne til at hjælpe med at løfte alle de her hårde og tunge ting? Altså ikke nogen piger, det tror jeg ikke. Jeg vil sige, de der få piger, vi har med, altså, de har virkelig trukket et
kæmpe læs. Yeah. Ja. You're way too beautiful, girl. That's why it'll never work. Tak for det, Julie Strauss. Vi har fået et seertip om, at de to hunters, Anders Skyrum og Christoffer Bækgaard, er blevet lidt sure på hinanden og har aftalt en skudduel om liv eller død. Så lad os lige se, da jeg sendte en af mine reporter ud for at se, hvordan det gik. Vi har lige spottet Bækgaard og Skyrum herovre i en skudduel. Jeg synes lige, vi skal se nærmere på det. Det er ikke en vild skudduel mellem de to jæger her på Engstrup Efterskole. I dag er det torsdag den 10. december, og den her fantastiske serie begynder at lagt mod enden. Men husk at holde jer opdateret på vores Facebook-side i aften, hvor der vil komme et lille indblik i vores musical, som vil finde sted i morgen den 11. december. Og jeg var Philip Tejgaard, og vi ses.